Louise, du rydder selv op. Louise, hvad laver du? Louise, vi hjælper dig altså ikke med at rydde op. Louise, du er ved at blive sindssyg. Louise! Ej, helt ærligt, det her, det... Jeg siger det til mor. Hvad tror du, hun har gang i derude? Det ved jeg ikke. Hun er vist ved at få spat. Du skal bare sige til, hvis der er noget, der irriterer dig. Så skal man nok lade være med at hjælpe dig. Lulu, hvad har du gang i? Altså seriøst, Louise. Det er ved at være ret irriterende at høre på. Helt ærligt, Hvad med Louise. dig, du ikke kan finde ud af, at du får spat af det, men du behøver ikke vise det på sådan en måde. Helt ærligt. Det er ret spooky. Louise, stop nu. Nu. Hvad er det råbt på mig sådan for? Fucker held, det var sgu ikke Louise. Okay, hvad taler du lige om lige nu, Signe? Der er et eller andet, der har kastet håndklæder og grydlapper og alt muligt her også i selv. Sikker på, at det ikke er jer selv? Ja. Ja, ret sikker. Oh my god. Okay, I har ret. Der er noget. Men helt seriøst, jeg går også lige hen og rydde det her. Hvad er der? Okay, kan du ikke lige gøre det? Jeg kan ikke... Nej, jeg tør ikke. Jeg rejser mig ikke på den her stol. Du har leget med, at der ikke kommer nogen, okay? Ja. Hvis der kommer noget, så slukker du filmen. Lige meget hvad. Ja. Okay, Signe, jeg tror, det var nogle fantasi eller sådan et eller andet i den stil. Fordi der sker vist ikke helt så meget, synes jeg. Ikke alligevel. Nå, men... Oh my god, det kom tilbage. Hvad for noget? Hvad var det? Se, tingene ligger nede på gulvet.
Den du lige har lagt Oh der. my god. Fuck. Ej, det er spooky det her. Nu. Oh my god. Okay, jeg går og handle. Jeg kan simpelthen ikke klare rodet. Jeg ved ikke hvorfor, men alt kan overvinde min frygt næsten i hvert fald. Den her gang så hænger det altså her. Er det okay, Katrine? Ja. Okay, så hænger jeg det her. Så kan det være, det måske er deres bad.